Velkommen til Kemi på C-niveaus video nummer 18, hvor vi i den her video for anden gang skal kigge på syre- og basekemi. Den her gang kigger vi på pH, og der skal vi se på, hvad sammenhængen er mellem pH og syre-basereaktioner, og vi skal også regne pH i stærke syre og stærke baser. Sidste video der definerede vi, hvad en syre-base-reaktion var, og vi definerede, at en syre det var et stof, der kunne afgive hydroner, og en base var et stof, der kunne optage hydroner. Et eksempel på det, det kunne være, når salpetersyre reagerer med vand, så får vi dannet nitrat og oxonium, og det sker altså ved, at salpetersyre reagerer som en syre, fordi den afgiver den hydron, den har stående her, hen på vandmolekylet, og vandmolekylet er dermed en base, fordi den optager en hydron. Så får vi dannet oxonium, og vi får dannet nitrat. Og når vi skal måle sådan nogle syre-base-reaktioner, så det vi er interesseret i at måle, det er, hvor mange oxonium-ioner, der er nede i opløsning. For som vi kunne se lige før, der vil der altid blive dannet oxonium, når en syre reagerer med vand. Så derfor er det et rigtig fint mål for, hvad der sker nede i sådan en opløsning. Man siger, at hvis man har en høj koncentration af oxonium-ioner nede i en opløsning, så har man en sur opløsning, og har man en lav koncentration af oxonium-ioner, så kalder man opløsningen for basisk. Men det er ikke særlig præcist, og derfor der bruger vi meget oftere i stedet for en pH-værdi til at fortælle, hvilken mængde af oxonium-ioner vi har nede i en opløsning. pH-skalaen kender de fleste nok i forvejen, men pH-skalaen er altså en skala, der går mellem 0 og 14. Strengt talt kan den godt gå over og under 0 og 14, men langt de fleste sind ligger inden for den her skala. Og der har man altså 0, som er, når man har en opløsning, der er meget sur, 14 er, når man har noget, der er meget basisk, og 7 er så lige midten, hvor man har en opløsning, der kaldes neutral. Mere præcis kan man også sige, at i sure opløsninger, der har man altså flere oxonium-ioner, end man har hydroxid-ioner nede i sin blanding. I baser har man så det modsatte, flere hydroxid end oxonium. Og i neutrale opløsninger, der har man altså præcis lige mange af dem. Det giver også rigtig fin mening, fordi vi ved jo, at syre producerer jo oxonium-ioner, mens at basers reaktioner med vand producerer hydroxid. Så det giver meget fin mening. Hvis vi gerne vil måle pH'en i de her, eller kende pH'en i de her opløsninger, så gælder det jo om at kende oxonium-ionerne, hvor mange af dem vi har. Og for at gøre det, der er der to faktorer, der er særligt spændende. Det ene er koncentrationen af den syre eller base, vi har nede i vores opløsning. Det andet det er styrken af den syre eller base, vi har. Hvis ikke man lige kan huske, hvad koncentration er, så kan jeg lige anbefale, at man ser den her video heroppe, eller genser den, for der forklares det i dybden. Men man kan sige, hvis man nu har en eller anden mængde syre, man hælder ned i noget vand, så kan vi jo se, at reaktionsforholdet, f.eks. her mellem salpetersyre og vand, det er 1 til 1, og vi får også dannet en oxonium-ion hver gang, at vi har et molekyle af vores salpetersyre. Så det betyder, at forholdet her er 1 til 1. Så kigger vi på en opløsning her, for eksempel, der vil se, at vi har 5 molekyler af salpetersyre opløst i vand, så reagerer det, og vi får altså dannet 5 oxonium-ioner. Tilsætter vi en mindre mængde af vores syre, f.eks. bare 2, så kan vi se, at når det reagerer, så får vi så tilsvarende også kun dannet 2 oxonium-ioner. Så det er egentlig meget klart, at har man en koncentration til at starte med af sin syre, der er større, så får man altså også dannet flere oxonium-ioner, og derfor også noget, der er mere surt. Det andet, der er væsentligt for koncentrationen af oxonium-ioner, det er selvfølgelig også, hvad styrke man har af sin syre. Det snakkede vi om i sidste video, nemlig at hvis man havde en syre, der var stærk, så handlede det om, at alle de syremolekyler, man havde her på venstre side af reaktionsskemaet, de reagerede alle sammen i den her reaktion. Så alle, der var her, de blev alle sammen omdannet til oxonium. Mens at i en svag syre, f.eks. eddikesyre, der er det ikke alle de molekyler, man har af eddikesyre nede i sin opløsning, der rent faktisk laver den her reaktion. De faktiske tal er, at hvis man har eddikesyrevand, er det faktisk 99% af dem, der stadigvæk er på den her formel, hvor de altså beholder hydronen, mens det kun er 1%, der rent faktisk bliver omdannet til syreresten og til oxonium. Så der er stor forskel på, hvor mange oxonium-ioner man har, hvis man hælder 100 salpetersyremolekyler ned i en opløsning og 100 etansyremolekyler. Det samme gælder selvfølgelig baser, der får man bare lavet hydroxid i stedet for at lave oxonium. Så det betyder altså også med andre ord, at hvis man for eksempel vil have en opløsning, der er meget sur, har en meget lav pH,
Så kan man enten gøre det, at man tager og laver en opløsning af en stærk syre, fordi der blev alle molekylerne omdannet til oxonium, eller man kan have en opløsning af en svag syre, hvor der så bare er en høj koncentration af den svage syre. Så begge de to måder er en måde, man kan opnå at få nogle meget sure opløsninger på. Man kan selvfølgelig også kombinere, at tager man en stærk syre med en meget høj koncentration, får man selvfølgelig noget, der er urimelig surt, og nok så surt, at det begynder at være farligt at arbejde med. Så det sker ikke så tit. Det er jo rigtig fint, men pH er ikke kun noget, vi kan snakke om. Det er også noget, vi kan udregne. Og ligesom de her forklaringer har baseret sig på, at vi gerne vil kende, hvad koncentrationen af oxonioner nede i opløsningen, så gør udregningerne det også. Så definitionen på pH rent matematisk er faktisk den, der står lige her. Nemlig, at pH er lige med minus LOG, parentes koncentrationen af oxonium. Og hvad den her minus LOG eller minus logaritmefunktion egentlig er, er ikke noget, jeg vil forklare. Hvis man gerne vil høre om det, kan man lige tjekke den her video ud heroppe. Men på C-niveau, der skal vi ikke vide noget om, hvad den er. Der er det bare vigtigt at kunne se her, at pH'en altså alene afhænger af koncentrationen af oxonium. Så det betyder, har vi den, så kan vi altså udregne pH ved at bruge den her formel. Den her log-funktion vil typisk stå på en lommeregner, og så der kan man bare skrive minus log, og så det tal, man har for koncentrationen af oxonium, og så kan man udregne pH ved hjælp af det. Man kan også gøre det modsatte. Kender man pH af en eller anden opløsning, så kan man bruge den her formel hernede til at finde ud af, hvad er så koncentrationen af oxonium-ioner. Så der kan man altså jonglere mellem de her to, pH og koncentrationen af oxonium-ioner. Men desværre i de her udregninger, det er ikke at bruge de der to formler. Desværre det er at finde ud af, hvor mange oxonioner, der rent faktisk er opløst nede i vores blanding af stoffer. Og det kan vi ikke umiddelbart gøre. Det er rimelig indviklet. Det er umiddelbart B-niveau stof. Dog er det meget nemt egentlig at udregne i stærke syre og stærke baser. Så det vil vi alligevel gøre. Fordi hvis vi har en stærk syre, så er det jo sådan set sådan, at den koncentration, vi har af syre til at starte med, sådan inden opløsningen går i gang, den koncentration, der står uden på flasken af en syre, den må svare fuldstændig til den koncentration, der bliver af oxonioner, når vi begynder at opløse den her syre i vand. Fordi i en stærk syre, der var det jo alle syremolekylerne, der blev omdannet til oxonium, og de reagerede jo en til en. Så i en stærk syre kan man altså bare tage koncentrationen af den syre og sætte ind på pladsen for koncentrationen af oxonium. I en stærk base gælder det samme, der får man bare dannet hydroxid i stedet for oxonium. Og så er den her formel jo egentlig nem at bruge, fordi hvis man har en syre, så kan vi jo se, at koncentrationen af oxonium, den kan vi jo finde sådan her, så der sætter vi bare ind. Koncentrationen af syre kan vi sætte ind lige her, så kender vi pH, rimelig nemt. Base, der skal vi lige igennem et skridt mere. I sidste video der fik vi lige vist, hvad den her formel kunne, nemlig at det altid galt i en opløsning, at koncentrationen mellem hydroxid og oxonium, når man ganger dem sammen, giver det altid 10 i minus 14 mol i anden divideret med liter i anden. Så det betyder, at hvis vi har koncentrationen af hydroxid, så kan vi finde koncentrationen af oxonium ved at tage den her formel og dividere med koncentrationen af hydroxid. Det kan vi lige gøre, så får man den her formel herovre. Så her kan vi altså sætte koncentrationen af base ind på koncentrationen af hydroxidsplads, så kan vi udregne, hvad er koncentrationen af oxonium, og det kan vi så indsætte i pH-formlen. Så hvis man har en stærk syre eller en stærk base, og man kender koncentrationen af de to, så kan man altså, eller af den man har, så kan man altså bare, hvis man har en syre, sætte direkte ind i pH-formlen, og har man en base, skal man lige et udregningsskridt mere, men man kan rimelig hurtigt regne ud, hvad pH'en så bliver i den opløsning. Man kan selvfølgelig også godt måle pH, man vil ikke kun at regne på det. Hvis man måler pH, gør man det typisk på en af to måder. Enten bruger man et pH-meter, som er nogenlunde sådan et apparat her, hvor man har en eller anden diode, der sidder en ledning hen til et apparat, og så viser det apparat, at pH-værdien er et eller andet. Så det måler det, om man vil hele tiden. Man kan også godt bruge sådan noget pH-papir, som de fleste nok kender. Det kan man tage og dyppe ned i sin opløsning, eller tage en lille dråbe af sin opløsning og dryppe ned på et stykke papir, og så kan man altså aflæse, den farve papiret bliver svaret til en bestemt pH.
Den her metode her er selvfølgelig den mest præcise, som man kan se, der har man få sådan kommatal på sine pH'er, mens at herover der er det altså hele tal, vi arbejder med. Og i den næste video, der skal vi snakke lidt mere om det her. Der skal vi nemlig kigge på titreringer og på neutraliseringsreaktioner. Så den kan man se ved at klikke på videoen her. Man kan jo også gå ind og regne opgaver og finde quizzer, nogle simulationer til de videoer, der laves her. Det kan man gøre inde på gymnasiekemi.com.